mere pæn og grim. Jeg har mere makeup på, og ser folk mit ansigt til at jeg får kontaktlinser. Jeg skal gøre for andre folk, som skulle være noget af min øjenbryn. Hvad hvis jeg bare redigerede mig selv? Hej alle sammen, og velkommen til mit stream. Det er mig, Emma. Jeg tænkte bare, at jeg ville gå live, mens jeg var herudenfor. Må have været lidt. Hvordan gør du din makeup? Ja, jeg kommer makeup her under min lille, altså jeg ved ikke, hvordan man skal kalde det. Så lille sæk ja, sådan sæk af fedt. I don't know. Og så øjenskygge ovenpå, og sådan noget shimmer ovenfor, så min brows tegner jeg op for. Ja. Jeg tror heller, at jeg må slutte nu. Jeg må hellere gå hjem igen. Ja. Hvorfor hader de mig så meget? Jeg har ikke gjort noget. Hvorfor hader de mig? Hvis de ikke vil elske mig, så må jeg gøre noget, som de kommer til at huske mig for. Jeg er træt. Jeg har gjort mit bedste. Men alt hvad jeg gjorde, det var aldrig nok. I hader mig. Som om jeg er den værste person i verden. Jeg er træt af det. Jeg er så træt af det hele. Jeg vil blive husket. Jeg vil gøre noget, som ingen havde set komme.